Hej Emil. Det var min yngste søn. Han er i Thailand. Ja, han er i gang med at lave en eller anden form for resort. Hej. Du har investere i resorten. Alle hendes konti er spærret ind til bordet og gjort op. Så skulle lige have brug for noget hjælp her.